hedder Kim, og jeg er ansat ved Odense Bybusser, og jeg har været ansat siden 1. august 2005. De typiske arbejdsopgaver for mig, det er dybest set at køre kunden fra A til B på den mest sikre måde, og så jeg selvfølgelig overholder min køreplan. Jeg skal selvfølgelig sørge for at billettere rigtigt, så kunden altid har en lovlig rejse hjem. Mine arbejdstider starter normalt fra cirka kl. 17 til kl. 1 om natten, og jeg kører næsten kun på linje 82-83. Altså, jeg er glad for mit arbejde, primært fordi jeg kommer i kontakt med en masse søde og rare mennesker hver dag. Og eftersom jeg kører den samme linje hver dag, så er det også de samme mennesker, jeg ser. Og man får sådan et eller andet forhold til sine faste passagerer. Det kan jeg godt lide. Men vi har en dame på linje 80, som en gang imellem kommer med sådan en bærepose fyldt med marcipanbrød. Afleveret til den chauffør, som nu sidder i bussen, og det er til os alle sammen. Altså, jeg kan godt lide det, at når jeg går hjem, så er jeg færdig. Mit skrivebord, det er tomt. Jeg har ikke noget, jeg ikke har nået. Så jeg bliver ikke stresset af det, som jeg ikke når, fordi jeg har nået alt. Det kan jeg godt lide ved min arbejde. Altså, sikkerhedsmæssigt synes jeg, det er udmærket. Vi har vores alarmknap, og vi har også vores overvågningskamera, som man altid kan tage ud og se, hvad der foregår. Som buschauffør er man lidt den her ensomme ulv. Lige så snart man er ude i sin bus, jamen, så er du langt væk fra dine kolleger, selvom du ser dem på gaden måske 20 gange i løbet af en tjeneste. Man er sig selv, og det skal man selvfølgelig kunne lide.